Hej. I dag skal vi lære, hvordan man bruger en pitchau-bold bedst muligt. Ud af posen. Find hullet. Altid lige holde et afstand, når du puster. Og så handler det om at slå op, op, slå her. Altid slå med flad hånd, så bibeholder man luften. Hvis man begynder at slå til en flad pitchau-bold, så kan man puste den op cirka 15-20 slag. Sådan her. Så længe man slår med flad hånd, så har man en oppustet pitchau-bold. Prøv at spille til hinanden. Op, op, slå. Uden nettet, før I starter med at spille igennem ringen. Det er spillelyst.